Hej og velkommen igen til Kaffesnak hos Lars Green Musik. I dag der skal vi snakke lidt om kabler og specifikt G7 kabler. Dem har vi forhandlet i mere end 10 år, og det er der en god grund til. Det er simpelthen fordi de laver nogle forrygende kabler. De findes i flere forskellige prisklasser, og både til western guitar og klassiske guitar og sågar også til ukulele. Men lad os kigge lidt på dem. Den første af dem, vi skal snakke om, det er den her. Det er deres Nashville-model. Den har vi både til stålstrengsguitar og til klassisk guitar. Det er sådan en fjederbelastet kabel, så den virker bare ved, at du trykker den sammen, sætter den hen der, hvor du gerne vil have den, og giver slip. Og så kører det. Sådan set en super fin kabel og rigtig nem at bruge. Eneste ulempe, kan man sige, er, at den fylder fysisk ret meget. Og så som sagt, at den er fjederbelastet. Så alt efter, hvor tyk ens hals den nu engang er, så vil den ændre lidt på trykket. Så på nogle guitarer vil man synes, den godt kan klemme lidt rundt. Men det er også en af de billigste modeller. Det næste, vi skal kigge på, det er Newport-kablen. Den ligner sådan set mere det, som G7 er kendt for, sådan rent designmæssigt. Den virker også ved, at du sætter på, klemmer, så går den sådan ligesom i hak, men der har du en lille justerskrue her på siden. Så der kan man justere, hvor meget tryk den nu skal have, for at den gør jobbet ordentligt. Du hører nu, lyder det allerede skønt. Hvis man så skulle bruge den i et højere bånd, så klikker man bare lige, jeg ved ikke om I kan se, fri her, skifter op. Så bliver man så lige nødt til at justere igen på skruen, fordi tykkelsen på sådan en hals, den ændrer sig lidt. Så kan man lige justere lidt, og så kører det igen. Så super, super fed lille kabel. Se, meget mindre i størrelsen, så man vil ikke synes, den kommer så meget i vejen. Den næste kabel, vi skal snakke om, det er deres performance kabel. Den er i den her nye 3'er version blevet opgraderet med noget, de kalder ART, som i virkeligheden er en adaptiv radiustilpasning. Det vil sige, at alt efter hvor meget dit gribebræt det krummer, så kan den sådan hele vejen henover justere trykket på, hvor meget den ligesom skal trykke med. Den her kabel, den er super nem at betjene og gør arbejdet rigtig godt. Nu skal I se, hvordan. På med den. Simpelthen tryk ind hernede for enden. Så kører det. Og hvis man vil flytte den, props, hiver man den der split tilbage, så kan du flytte, og igen, bare trykker ud i siden, så justerer den sådan set selv den mængde tryk, der skal til. Og igen, den fylder ikke særlig meget, så den er også super behagelig at sidde på guitar. Hvis man virkelig vil forkæle sig selv, så laver de noget super lækkert. De laver nemlig den her Heritage Cable. Og Heritage Cable'en, den fås i lidt forskellige udgaver. Den fås både i en almindelig smal udgave til en normal størrelse western. Den fås i en, der er lidt bredere, til hvis man nu har et lidt bredere gribebræt. Så fås den med nogle små graveringer på, hvis man synes, det skal se lidt ekstra sejt ud. Og hvis man virkelig skal give den fuld gas, så findes den i den her guld udgave. Godt nok kun belagt med guld, men stadig, den er virkelig, virkelig flot. Det her er også en kabel, som er ret så nem at bruge. Der sidder et lille hængsel her, man kan åbne for. Flippe den op. Så sætter man den på gitaren og lige hægter det der hængsel fast. Og så om på bagsiden her, der sidder en dejlig stor justeringsskrue. Der justerer man så bare, hvor meget tryk man nu skal bruge. Nu kan vi høre, nu lyder det rigtigt, ikke? Så kan vi bare spille. Super, super lækker at bruge. Du kan bare mærke, det er kvalitetsmekanik og det hele. Og så er den jo virkelig flot samtidig. Alle de her kabler, de kommer med en livstidsgaranti. Så hvis kabelen selvfølgelig ikke selvforskyldt skade, men skulle falde fra hinanden, så bytter de uden at stille nogen spørgsmål. Så skulle der ske det uheldige, så kommer I bare forbi. Så bytter vi til en ny. Vi lægger links til vores hjemmeside, så I kan se priserne og lidt mere detaljeret info. Håber, I synes, det var spændende lige at se en gennemgang af de her fine kabler. Vi ses igen en anden gang. Hej!